Don, hvad går alt det her ud på? Jeg vil ud på en færd og gøre noget stort med mit liv. Jeg giver ham 20 minutter. Max. Fra forfatterne bag Toy Story. Dig kender jeg jo. Du har en fortaler, der fortæller i smasken hele tiden. Jeg hedder DJ Wufflevov. Mine venner kalder mig... Jeg har ikke rigtig nogen venner. Så kom med mig på min færd. Den fyr er 100p fuldstændig bims. Glæd dig. Jeg hørte noget med, at de ville stjæle dukker. Mamma mia. Venskab er et eventyr. Jeg kan da ikke redde dem. Planen er, at vi improviserer. Det er da ikke en plan. Jeg må ikke blive våd. Brug din fantasi. Din fantasi kan få dig til at flytte bjerge. Don, jeg er din ven. Tag mig i hånden og stol på mig. Mini-heltene. Jeg er DJ Wufflevov.